Godmorgen, Pelle. Godmorgen, David. Det er godt nok tidligt. Det er meget tidligt. Vi sidder i lufthavnen, og vi har været ude at sende spillerne afsted til Rusland. Mere om det om lidt, men først så var der en kamp mod Midtjylland. Det var der. Vi baskede dem endelig langt om længe. Jeg er jo ukuelig optimist, og derfor var det faktisk, det havde ikke sådan rigtig plantet sig i mit hoved, at vi var holdt op med at vinde over dem. Men det er jo en forfærdelig lang række, og den er brudt nu. Og det var hjemmebane, og det var kampen om førstepladsen, og det var på bagkanten af Svirtjenko-ballader, alt muligt. Det var super, super fedt, og jeg var rigtig glad, fordi Ståle sagde i Mixzone, at han synes ikke, det var en fantastisk kamp, så jeg var enig med ham for en gang skyld. Sidste år, hvor jeg synes, vi spillede nogle gudsjammerlige kampe, der havde han jo af alle mulige grunde brug for at finde noget positivt frem. Der lige bagefter kampen, det har jeg sgu ikke altid, når vi har spillet som en pose nødder. Så han var sgu, vi var sgu meget aligned der. Men de kæmpede, og de tog den, og det var jo super, super fedt. Og så var der i hvert fald to historier i kampen, som jeg synes var sjove. Skov, som jo vinder duellen direkte mod Erik der. Det kan godt være, at de begge to siger, at den er lagt ned og sådan noget, men for os, og jeg tror sgu også for Robert, så må det jo bare betyde noget, at det nu er den ligesom sat på plads, ikke? At den vandt jeg sgu, din møgung. Og så er der den her med banderne, at banderne er rykket tættere på banen, så de ikke kan lave deres lange indkast. Mm. Og der var der nogle journalister, der prøvede at lave en masse historier om, men de blev ligesom bare affærdet, det var der sgu ikke noget i, og Midtjylland var jo også sådan lidt, jamen det er jo inden for reglerne, så det må de jo gøre, som de vil. Ja. Men uanset hvad, om det bare er tilfældigt, eller om det er for at drille, så var det i hvert fald sjovt, synes jeg. Altså den der med Svirtjenko, han var jo begyndt at padle. Det er jo fint nok, at han er rabt kæftet i 5 minutter, og så stiller det åbenbart af. Jeg havde sådan set også inden dengang, der var rygter om FCK, hvor vi snakkede lidt med ham og så videre. Egentlig også indtryk af, at han var en fin nok fyr, men så begyndte han at skabe sig, og nu har han altså padlet tilbage. Han har åbenbart også ringet til Skov og alt muligt, ikke? Så så bliver han tørret af sådan 22-årig, som bare er måske ligaen, den der har taget det største spring i ligaen her det sidste halvår, ikke? Så, men jeg synes jo egentlig, at det er fint, at man bliver klogere, og man bliver voksen. Altså, vi gør jo alle sammen fejl, så det er jo fint, at han rækker hånden op og siger, ved du hvad, det var sgu lige overstregen det der. Så det er der sgu meget ære og respekt for. Jeg vil faktisk også sige, at nu snakker jeg med Midtjyllands træner, og han virkede sgu også som en fin fyr, så han, der var ikke noget, du ved, med... Du ved, de spurgte med straffet, og så siger han, hvad der nogle gange så godt op og ned. De prøvede at trække alt muligt ud af ham, hvor han skulle, men han var sgu bare sådan helt fuldstændig, også med banderne. De siger, det er inden for reglerne, det har jeg sgu ikke nogen kommentar til. Det gør de jo, som de vil i parken. Altså, I får ikke mig til at stå og skabe mig og spille pige fornærmet over det. Så det var sgu også en god oplevelse med de der midtjyder, som vi jo godt kan have et lidt anstrengt forhold til, især måske Steinlein og hans skingre retorik der. Ja, der er jo sådan nogen, man ikke gider at se stå og grine, ikke? Og hans dumme smil, det gider man ikke, vel? Så det var rigtig fint. Og når de hopper op og ned. Og den der med banderne, altså det er jo, når man er sådan en medietype som mig, så synes jeg jo, det er skideskægt at opleve at komme til presserummet som nummer 2-3 stykker. Og der er en fotograf, der har været der i rigtig god tid, så han har rendt rundt nede på banen og taget billeder af det der. Og han siger så til en ekstrabladsjournalist som den første, at har du set banderne og bum bum bum, ikke? Og jeg hører jo så, at vagterne har fået at vide, at de skal gå uden for den der nyanlagte. Der er jo blevet anlagt sådan en, jo ikke en løbebane, men samme underlag som på sådan nogle gummiløbebaner. Ja, det er jo sådan noget legepladsgummi. Ja, lige præcis, ikke? Og det var så ikke hærdet, og derfor så havde man gjort det stykke, hvor man ikke gik på det nye underlag, så stort som muligt. Det er der, jeg tror, den ligger, men det er sjovt at se, hvordan det bliver til en historie, som så samtlige journalister bagefter tror, står og skal have en kommentar på. Så falder den ned, og jeg tror faktisk kun, det var Ekstrabladet, der alligevel vred et eller andet ud af det. Jo, altså. Det var så også, kan vi så hænge vores kollega Mads ud og sige, det var ham, der fik den at vide, at den blev plantet i ham af en fotograf, ikke? Så. Og så har vi været ude i går og lavet noget sjov. Det har vi. Ja, hvordan siger man noget uden at sige noget? Det er noget, vi glæder os til at vise. Det er, jeg tror sgu, det bliver rigtig godt. Det kan også være, at det er noget,
Altså, på en eller anden måde, så har, er der nogle altså, forbløffende mange mennesker, der kan blive sure over os, det vi render og laver, synes jeg. Det kan godt være, at jeg ser spøgelser, men, men vi glæder os i hvert fald rigtig meget til at vise det. Vi har været ude og tale med en gammel ven, og det kommer her i løbet af en uges tid, eller sådan noget, tror jeg. Ja, det gør det. Det bliver sjovt. Og så havde vi jo lavet, og jeg ved ikke, om alle lagde mærke til det, men vi havde lavet sådan et Black Friday pop-up sale, eller hvad fanden man skal kalde det, hvor vi smed nogle... Hvordan fik vi den idé egentlig? Nu er det Black Friday. Vi laver sgu et tilbud. Vi laver tilbud. Det var helt genialt, ikke? Jamen det sjove er, at vi lavede et tilbud på noget, som jo ikke havde været på markedet nogensinde før. Mm. Vi smed nogle t-shirts ud, og vi er simpelthen super taknemmelige. Til dem, der ikke har set det, altså en Copenhagen Sundays t-shirt. Som vi smed ud, og vi er simpelthen super taknemmelige over alle dem, der har været inde og købe en t-shirt. Det støtter det arbejde, vi laver. Og, Pelle, hvorfor skal I til at lave merchandise? Jamen, det skal vi simpelthen, fordi at, det er pisse dyrt at lave alt det her, vi render rundt og laver. Altså, en ting er udstyr og så videre, men vi tager jo også nogle hele og halve fridage, som koster på lønkontoen. Nogle ture til Jylland. Ture til Jylland, og der skulle også gerne blive til nogle udebaneture. Nu skal vi ikke til Rusland, men, men forløbet har det i 2 år været af egen lomme, og det er jo, når jeg siger til ungerne på ferien, at de ikke kan få is, så er det simpelthen fordi, at vi laver det her, og at vi rejser til Jylland i stedet for til... Og de får havregrød. Ja, havregrød og alt sådan noget. Så det er en meget rørende historie, men det er jo simpelthen fordi, at en ting er, at der skal noget økonomi i det, og noget andet er jo også, at der er en del, der har spurgt, om de kunne få noget merchandise. Så det gjorde vi der, og vi er glade for, at I har støttet det, og der vil her i løbet af december komme nogle flere ting, som man kan købe, og enten købe en fed julegave til sig selv, eller smide en under træet hos en fellow FCK-fan, der også følger os. Jeg vil bare sige, uden at I skal sidde og få tår i øjnene, så altså, det er jo ikke pis, det der med økonomien. Når vi for eksempel i den her Europa-kampagne ikke har været med på udbanen, så handler det jo simpelthen om økonomi. Altså, vi skal tage fridage for at tage afsted, og flybilletten koster også, og hotel og ting og sager. Ikke? Og det er jo selvfølgelig sådan nogle ting, når vi beskæftiger os så meget med FC København, som vi gør, så vil vi selvfølgelig gerne hele vejen rundt. Og det koster selvfølgelig nogle penge. Når vi så begynder at lave lidt t-shirts og hoodies og hvad vi ellers kan finde på, stjæler vi så noget fra den store lagkage, der hedder livet omkring FC København. Altså, fordi det er jo en kritik, som vi altså, på forbløffende vis allerede har fået, inden vi er gået i gang. Og jeg har det lidt sådan, som også når folk støtter velgørende arbejde. Altså, jeg synes ikke kun, man skal støtte julegaveregn eller Red Barnet. Jeg synes, man skal støtte lidt af hvert, og jeg synes, at folk skal blive ved med at købe alle de spillertrøjer og t-shirts nede hos Martin, nede i fanshoppen, som de plejer. Og hvis de så synes, at vi kommer med et heldigt lykketræf af en t-shirt, som folk synes er fed, eller at de tænker, nu har jeg brugt 1000 timer på Sundays, måske skulle jeg lige støtte med 250 kroner til en t-shirt, så synes jeg, at folk skal gøre det. Men vi har jo ikke en ambition om at udkonkurrere Martin på det københavnske t-shirt-marked. Eller nogle andre, for den sags skyld. Men så er vi jo i lufthavnen. Spillerne er på vej til Rusland, og det er jo en knalle- eller faldekamp. Ja, det er det jo altid i de der. Altså, vi lavede ret godt ud i Europa League, men så var der lige et nederlag til Prag, som ødelagde det hele. Faktisk det hold, som jeg regnede med, ville være puljens dårligste. Yeah. Men de viser jo faktisk, og jeg synes, de kværnede os på vores egen metode. Ikke? Fordi det, vi plejer at overraske med Europa, det er jo organisation, og det er, det er fight, og det er især også en fysisk styrke, som gør, at vi ikke går ned. Og der var bare nogen, vi kunne ikke gribe dem. Altså, de var for stærke. Men det er da også det, kan man sige. Der er min forhåbning nu, at puljen viste sig lidt anderledes, end jeg havde troet, og russerne viste sig at være til at tale med. Så, Ja, så kan vi jo håbe, at Sparta slår Bordeaux, så når vi skal møde dem, at så er det en fuldstændig ligegyldig kamp for dem, så vi kan få 3 point i parken. Men altså, jeg er da på linje med de af vores ekspertkolleger, vi lige har truffet herude ved check-in i lufthavnen, at det bliver svært. Altså ekspertkolleger, du er også en ekspert. Ja, vi er mega meget eksperter. Vi er FCK, total FCK-ekspert. Der er ingen andre, der har opdaget det. Nej. Super, men der er vel ikke så meget andet at sige, end at knytte næverne og sige, Forza FC. Forza FC.